Sådan var det her også dengang. Jamen det er sådan lidt, hvor jeg tænker, at jeg skal lade være, ikke? Det er ingen grund til, at han kommer ned og lader derude. Anne. Stop.
Thank you.
Ja, men det har jeg jo sagt hele tiden. Kan vi få en lille skvart kaffe, ja? Ja. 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 Ja.
Vi skal lige Thank you.
Thank you.
Auf in Einfetten! Alle mir Samir, Ulrichs Till! Und Bocki Kranjan, Kalung Nummer 10, Ende!